Hvad siger du? Jeg siger, vi er klar. De to venner, Bubber og Thomas Villum, fortsætter det maritime eventyr i det østjyske øhav. De skal til Endelave. Vi skal jo ud på Kaninoen. Ja. Og du siger det rigtigt, ikke? Kanino. Præcis. Ja, og det er jo fordi, at vi skal faktisk hen og se, hvor der er kaniner. Masser af kaniner. Til Tunø. Velkommen til Tunø. Sådan. Og den grønne ø Samsø. Så har vi så røget med sådan et EU-projekt, hvor man forsøger på i ballen. Madeiraøerne og Orkneyøerne, sådan et fælles projekt. Det er et virkelig fint selskab, ikke? Ja. Hvor de så tester en batteriløsning. I stedet for at grave et kæmpestort kabel herud til, så prøver man så at teste dem. Kan man så sætte en batteripark ind, kombinere dem med solceller eller vindenergi. Velkommen ombord, Bubber og Villum til søs, her på DK4. Det er sgu cabriolet.